Hej og velkommen til min guide. I den her guide vil jeg vise jer, hvordan jeg får en YouTube-video ind i min PowerPoint-præsentation. I starter med at gå under en fil under PowerPoint og vælge indstillinger. Under indstillinger vælger I tilpas bånden. Og under tilpas bånden over i højre side vil I finde en, der hedder udvikler. Den markerer I og trykker OK. Så går I ind på jeres browser og finder en film, som I gerne vil have. Jeg har min her. Så kopierer I linket og går under PowerPoint igen. Så under udvikler finder I en lille hammer, den trykker jeg på. Og så skal I ned og finde en ting, der hedder Shockwave Flash Object. Lad os lige finde den. Den er der. Og så får jeg sådan en lille ting, som I skal markere et område med. Det gør jeg lige. Så skal den lige lade den loade. Og så højre klikker jeg og trykker på egenskaber. Inden under egenskaber skal I finde den her movie og kopiere linket ind. Her skal I slette watch og spørgsmålstegn og sætte en skråstreg i stedet for. Men det er der allerede her, så det er ikke nødvendigt. Så ved siden af ved skal I fjerne i lige med og sende en skråstreg. Så lukker I den ned, og så lader jeg se om det virker. Det gjorde den. Tak fordi I så med.